Det er dejligt at synge. Og det er ligesom en forsmag på himlen. Og nu er vi, your presence is heaven for me. Yes. Og han er her. Dengang jeg var, jeg gik i søndagsskole, jeg tror jeg var søndagsskolelærer dengang, det er godt nok mange år siden. Der sang vi en sang, der hedder, en gang skal vi synge i himlens kor, men først skal vi øve hernede på jord. Amen. Og det er det, vi lige har gjort, ikke? Ja. Øve i at lovsynge Gud. Og det skal vi virkelig gøre, når vi kommer hjem til himlen. Vi skal gøre det allerede her nu. Og det, altså, det gør godt hernede i vores hjerte, når vi får lov at sige det med vores ord, og synge det med vores ord. Så det er det, der er inde i os. Ja. For Gud bor i os, vi er sammen med ham. Så det er dejligt. Jeg har bare et enkelt linje, jeg vil sige i dag. Ja, det begynder jeg med i hvert fald. Men altså, han har sagt, hvis I bare husker det ord, så det går ind i jer, så behøver I heller ikke at få mere. Det er ikke så vigtigt, hvad jeg siger. Det er vigtigt, at I får Guds ord. Og det ord, jeg vil nævne, jeg havde egentlig tænkt, jeg skulle sige noget om fader. Det var ligesom kommet til mig. Men det endte med, at jeg kom kun til at sige lidt om den første sætning i fader. Hvor far, du som er i himlen. Det er det, jeg skal sige lidt om i dag. Hvor far, du som er i himlen. Og det er fantastisk, at vi har en far i himlen. Og Gud er vores far. Og når der står, at han er vores far i himlen, så betyder det jo egentlig, at han er fuldkommen. Vi har en fuldkommen far. Og Han er på alle områder, så lever han op til sit navn, at være far. Og der står også i vores Bibel, at han er et forbillede for alle faderforhold her på jorden. Så det at være far også her på jorden, det er egentlig et billede af Gud. Og jeg ved jo godt, at vi fædre, vi falder jo helt igennem i forhold til Gud. Men det står i vores Bibel, at vi bør ligne vores himmelske far, os der er fædre. Vi må være lige sådan. Og far, ja, hvordan er man det? Det er man jo kun, hvis man har børn. Så hvis man har børn, og en mand, eller så er man far, eller man er mor. Og Gud er også en, der har, han er far, og han har børn, og han har et fars hjerte over for os mennesker. Og når man er far, så har man ansvar, et stort ansvar for sine børn. For hver eneste af dem. Og han har også omsorg. Hvis man virkelig følger Guds forbillede, så har han omsorg for sine børn. Og det er jo en naturlig ting, at man far føler ansvar for sine børn, for sin familie, og har omsorg for dem. Det er det, Gud har. Og så elsker han selvfølgelig sine børn. Altså det er jo næsten, han har sagt, det vigtigste i et menneskes liv, det er sine børn. Hvor meget kan man mennesker ikke give for sine børn? Nogle gange læser vi om, at børn de bliver kidnappet, og så kræver kidnapperne, de kræver en løsesum på flere millioner og masser af penge og sådan noget. Og selvom man holder meget af sine penge, så er der vel ikke en... Jeg har aldrig hørt om en far, der ikke har givet de penge for at få sit barn hjem.
Så meget betyder børn for en far og en mor, selvfølgelig også, og det hører jeg sammen med. Desværre er det blevet sådan, at farbegrebet, det har mistet meget af sin værdi i tiden, der er gået. Hvis vi ser på Abraham allerede, han var jo en far. Jeg, Israels børn kaldte ham simpelthen deres far. Men han var også far til et enkelt barn, Isak. Og sikke en omsorg, han havde for ham. Og han bestemte faktisk det hele for sin søn. Han bestemte, hvem han skulle giftes med. Det fik han ikke lov til at bestemme. Så Abraham, en far, han følte ansvar. Jeg skal sørge for min søn. Han får de bedste forhold, og han gør det rigtige. Så Abraham havde stor ansvar for sin søn. Vi har det ikke på den måde i dag. Der er meget større frihed. Men desværre er det også blevet sådan, at farbegrebet, det er ligesom falmet ret meget. Og jeg synes, nogle gange, så er det faktisk næsten helt forsvundet. Så folk er ligeglade med, om de har en far eller ej. Og det er nok også fædre, der har været, mange af os har været for dårlige til at være far. Sådan er det jo desværre. Jeg har hørt, at der er ret mange mennesker, som får børn. Kvinder, der får børn, uden at have en far. Det kan man jo få i dag. Og jeg oven i købet i en kirke. Jeg siger ikke, hvor det er fra, men det er en pinsekirke. En pige, der fik et barn uden en far. Hun kender ham overhovedet ikke. Ikke set ham, ikke har noget med ham at gøre. Han bare fører sit eget barn. Faren er fuldstændig ude af billedet. Sådan er det ved at være i dag, og det er lovligt i Danmark. Og det er virkelig synd for børnene, det synes jeg i hvert fald. Så farbegrebet, det trænger i hvert fald til at blive hævet op. Men det er ikke lige så meget det, jeg vil sige noget om. Jeg vil gerne sige noget om Gud som far. Og Adam, han var jo faktisk søn, hvis du læser i Lukas det, kapitel 3, ved sidste vers der, så står det, at Adam var Guds søn. Så Adam var faktisk en søn af Gud. Og de levede også sammen som far og søn. Og de havde det vidunderligste fællesskab. Og faren betroede sønnen en masse ting. Han satte ham til at være herre over alt det levende. Og dyrene og fuglene og det hele, det skulle Adam sørge for. Det fik han som opgave. Og så var det også sådan, at de mødtes igen og igen og snakkede om tingene. Og hver aften så kom Gud i haven og mødte Adam der. Og da Eva kom til også, og så var hun også med. Så de havde fællesskab der. Og det var vidunderligt, dette fællesskab mellem Gud, far og Adam og Eva med mennesket. Og det var, vi gik rigtig godt. Og Adam var Guds søn, også på den måde, at han var skabt i Guds billede. Gud har tog Adam og dannede ham, så han lignede Gud. Og vi er børn af Adam og Eva. Så ligner vi også Gud. Vi er et billede af Gud. Hver eneste menneske på jorden er et billede af Gud. Gud er skabt i Guds billede. Og så en ting mere, som er meget vigtig. Der står, at Gud han blæste livets ånd ind i Adam. Nu er Guds egen ånd blev pustet ind i Adam. Så han blev et levende væsen, står der. Det står der ikke om nogen af dyrene eller nogen ting. Det er den store forskel på et menneske og et dyr. Så kan I tage hvilket som helst dyr. Et menneske har et meget højere niveau end alle dyrene.
Jeg ved godt, videnskab siger noget andet, men det passer ikke, det de siger. Ikke, hvis du skal følge Guds ord, i hvert fald. Og det tror jeg på, at vi har fået Guds ånd blæst ind i os, og ånd kan ikke dø. Ånd kan ikke dø. Så derfor er det med et menneske, det kan aldrig dø. Lægemet dør. Men vi skal jo opstå igen, og vi skal møde Gud, og vi skal stå til regnskab for vores liv her. Det fortæller Bibelen os. Og hvad er det, han siger, det har jeg nævnt før, også i Hebræerbrevet kapitel 9, at en menneske skal dø, og derefter dømmes. Sådan er det Bibelens ord, og det er det, der står faktisk hele vejen igennem. Vi skal stå til regnskab for Gud for vores liv. Alle mennesker skal det. Dyrene, de forsvinder, ligesom træ og fugle og alle ting. Men ikke et menneske. Et menneske er et højt, højt ophævet over alle andre. Og har fået noget meget betroet af Gud. Så, og det fællesskab Adam og Eva har med Gud, det var jo fantastisk. Der var harmoni. Det var selvfølgelig sådan, de glædede sig til at være sammen med Gud hver aften. Nu skal vi ind og snakke med vores himmelske far. Og det glædede de sig til. Og så fortalte de om dyrene og hvad de havde lavet i haven og så videre. Og det der fællesskab. Og det var selvfølgelig, Adam og Eva så op til Gud som deres far. Og hvis far han sagde noget, ja, så gjorde de efter det, og de lyttede til, hvad han sagde, og det var ligesom, han var centrum i deres liv. Det var så meget centrum i deres liv, til de kiggede faktisk aldrig på sig selv. De gik rundt hele nøgen, og de opdagede, havde ikke engang opdaget det. Fordi de var koncentreret om Gud. Han var deres, i deres tanker og deres liv. Han var deres far og deres liv, og de havde et vidunderligt fællesskab sammen. Så, men der var også, fortæller den første Mosebog, i Edens have kom der en slange, og det var et symbol, eller et navn på Satan, Guds modstander, djævlen. Og han kom og snakkede lidt med Eva, og det var det, Gud havde blandt andet sat to træer i midt i haven, og den ene, det var livets træ, og når man spiste af det, så fik man livet og beholdt livet hele tiden. Så Adam og Eva har brug for at spise det træ. Men lige ved siden af, der stod en, der han kaldte kundskabets træ. Og Gud havde sagt til Adam og Eva, det må I ikke spise af. For den dag, I spiser af det, så skal I dø. Så dør I. Det må jeg ikke spise af. Så Adam og Eva kunne da ikke drømme om at spise af kundskabens træ. Gud han havde sagt det. Og de gjorde nøjagtigt, som Gud havde sagt. For de vidste, det er det rigtige at gøre. Og det havde de det godt med. Så er han kommet, den Guds modstander. Og han kæmpede mod Gud og ville ødelægge det skønneste Gud nogensinde havde skabt, nemlig mennesken og menneskeslægten. Og så han fik Eva til at kigge på det kundskabstræ der, og sagde til hende, se hvor fint de her frugter er. Så de smager godt, jeg har spist masser af dem, det er dejligt, jeg kan godt lide dem, og jeg synes også, du skulle prøve at smage en af dem. Og så siger han også, og Gud ved godt, at hvis I går hen og spiser af den her, så bliver I klogere. Så bliver I, der vil ske noget med jer, så I bliver selvstændigere og større. Og I bliver faktisk ligesom Gud selv. Ja, I bliver Gud selv. Og Eva, hun tænkte, hey, det går aldrig det her. Gud har jo sagt, vi ikke måtte. Men han blev ved, sagde han. Jamen, og hun, jeg tror hun følte på det frugt der, jeg sagde, den så godt ud. Og til sidst, så tog hun simpelthen og det frugt, og tog det, plukkede det, og gav Adam af det også. Og vi ved, hvad der skete.
da åbnes deres øjne, og de så nogle ting, de ikke havde set før. At blandt andet, at de var nøgne. Der skete en revolution i dem. At de, nu har de brudt med Gud. Og da det blev aften, og hvor Adam og Eva skulle møde Gud, og Gud han stod der, kom ind i haven, så kunne han ikke finde dem. Så var de væk. Så han råbte, Adam, hvor er du henne? Hvor er du henne? Jeg savner dig. Hvor er du henne? Hvor er I henne? Og så kommer Adam luskende frem og siger, jamen vi skjulte os, fordi vi var nøgne, og det ville ønske vi ikke, at du skulle se. Og så er det Gud, han siger, hvem har sagt det, at I er nøgne? I har vel da ikke spist af det træ, jeg sagde, I ikke måtte. Og det måtte han indrømme, det har han gjort. Og det havde de gjort. Og dermed var tilliden mellem Gud og mennesket brudt. Satan har sagt, I bliver som Gud. På en måde kan man sige, at mennesket fik det på den måde. Mennesket fik det på den måde, at nu er jeg nummer et i verden. Det er mig, tingene drejer sig om. Og jeg kender jo mig selv, altså, hvem er man er nærmest? Det er sig selv, Hellig. Sådan har jeg det i hvert fald, og jeg skal da passe på, hvis ikke man tænker på sig selv i alle relationer. Hvordan har jeg det? Hvordan går det? Hvordan skal jeg få fremgang? Hvorfor tænke hele tiden på at fremme sig selv? Det er helt naturligt for menneske. Hvorfor? Jeg tror, det er Piet Hein, der har sagt en gang. Han sagde, lille kat ved vejen der. Hvis er du? Hvis jeg er. Jeg skam da min egen. Og jeg tror, han rammer lige præcis ind i vores slægt og vores syndefald. Viser du? Hvis du spørger, kommer en menneske der og siger, hvad? Viser du? Hvis jeg er. Jeg er da min egen. Jeg har da min frie vilje. Jeg bestemmer dig selv. Hvad mener du? Hvad mener du? Ja, jeg mener, viser du? Hvem tilhører du? Jeg tilhører da mig selv, selvfølgelig. Jeg bestemmer selv. Og ved hvad, det er den tanke, djævlen har plantet dybt i hver eneste menneske, simpelthen. Han har gjort det mig, det har jeg opdaget mange gange. Så tænker jeg mig selv, hvorfor? Og nogle gange så tager jeg mig selv, nej, nu er det dig selv, du kredser om igen. Og det går så let med at kredse om sig selv. Og det er syndefaldet, at vi ikke mere kredser om Gud. For ved hvad, Gud er faktisk vores livs kilde. Han er kilden til vores liv. Og derfor er det død, vores legeme dør en gang, og vores ånd er allerede død. Vi er skilt fra Gud ved det der. Og Gud ønskede, at vi skulle være hos ham. Og ved I hvad? Det gjorde simpelthen så ondt på Gud, at det var gået sådan. Jeg tror, jeg lige vil læse i kapitel 6 her i 1. Mosebog. Der står sådan. Da Herren så omfanget af menneskets ondskab, at hele deres adfærd sigtede mod det onde, angrede han, at han havde skabt dem. Ja, det knuste hans hjerte. Og det er det, det gjorde. Det knuste Guds hjerte, at vi begyndte at lytte til djævlen og kredse om os selv. Om selv, mig, mig, mig. Viser du?
Men heldigvis, ja, Gud han har ikke sluppet os. Han har tanke for at frelse os. Og derfor sendte Gud sin søn, og vi kender det vers alle sammen, og som jeg vil læse her fra Johannes evangelie kapitel 3, og vers 16, og I ved alle sammen, hvor der står, Gud elskede nemlig verden så højt, at han gav sin eneste søn, for at den hver, der tror på ham, ikke skal gå fortabt, men få det evige liv. Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden gennem ham kunne opleve frelse. Tak. Og det er jo et fantastisk værk. At Guds hjerte var sådan, at han gav det han mere elskede allermest. Vi ved, hvordan vi har det med vores børn. Det. Og Jesus var jo nu Guds eneste barn. Adam var jo forladt ham. Mennesken havde forladt ham. Så han havde kun Jesus. Og det var hans eneste barn. Og ham havde han med i himlen. Og han var før hans førstefødte. Han var der før, og han var med i skabelsen. Og så sendte han ham til jorden. For at leve det menneskeliv her, så var der et menneske, som ikke svigtede Gud, som ikke kredsede om sig selv, som levede i sammenklang med Gud hele tiden. Hvis du læser Johannes evangeliet, så kan du se, at Jesus han siger, mig og faderen, vi er et. Jeg gør ingenting, uden jeg har hørt, hvad faderen siger. Eller jeg er, hvad jeg har set faderen gør. Det gør jeg også. Deres fællesskab var så knyttet sammen, at det var et, faderen og jeg er et, siger Jesus. Og det er det forhold, han gerne vil have os ind i også. Og det kan vi komme ved tro på Jesus, ved at tage imod ham og blive født på ny. Der sker en total ændring med et menneske, når det bliver født på ny. Man får en ny forståelse af tingene, en ny holdning til tingene, og en ny ånd ind i sig. Jeg læste en gang om en kvinde, Marie Monsen, jeg nævner hende en gang imellem, for jeg kan godt lide hendes bøger. Og hun fortæller, hun er missionær i Kina. Hun spurgte en gang, mand, hvordan kan du vide, at du er en kristen? Jamen, det vidste han da ikke rigtigt. Jamen, gå hjem og tænk på det, så kom og fortæl mig det. Næste dag, så kom han og sagde, ja, nu tror jeg, jeg kan fortælle dig det. Dengang, før jeg var kristen, så havde jeg de kristne. Jeg havde udlængende. Og jeg havde især Jesus. Og de ville godt arbejde for missionærerne, for de fik jo penge for det. Penge betyder meget for mennesker. Så de ville godt arbejde for missionærerne. Men ikke fordi de brød sig om dem. De havde dem. Så sagde han, det gjorde jeg. Men da jeg blev kristen, jamen så elskede jeg missionærerne. Så elskede jeg Jesus. Så fik jeg en helt ny holdning ind i os. Så hvis du har den nye holdning, så hører du Jesus til. Ellers gør du ikke. Og så er det Gud, han siger, omvend jeg og bekend jeres synd og fejl. Og kom til mig, så vil jeg give jer en ny ånd ind i jer. Det er Jesus, han siger også, at blive født på ny. Det er simpelthen som for et helt, helt nyt liv ind i os. Og det er det, der er allerlængst ind i os. Og det er derfra, vi kommer vores udtryk, også når vi synger om Jesus. Det er fordi, vi har denne lovsang ind i os. Fordi vi er Jesus, det er helt derinde i vores indre. Der er Jesus, Jesus, Jesus. Og ved I hvad, der sker? Vi bliver glade, når vi lærer Jesus at kende. Men ved I hvad? Der bliver også glæde i himlen. Der bliver glæde og lovsang i himlen,
når en søn omvender sig, siger Jesus i Lukas 15. Og ved jeg hvad, vi kristne, vi der har oplevet det, vi bliver også glade hver gang vi ser en omvende sig. Det er simpelthen vidunderligt for os. Og jeg tænker på Jesus, da han gik hernede, så var der en dag, hvor de var kommet til en sygekassebrønd, tror jeg det var. Og de har rejst lang vej, og disciplerne, de gik så ind til byen for at hente mad, og Jesus blev derude ved brønden. Og han har sikkert, han har jo for helbrede mennesker gjort, så han var nok mere træt, end disciplerne var. Så han satte sig der ved brønden, og så fik han en samtale med en kvinde der, og hun opdagede, jamen Jesus, han er nok Messias. Og ved du hvad? Da disciplen så kom tilbage med mad til ham, og noget at drikke, så serverer de, så sagde han, nej tak, jeg har fået mad at spise, som I ikke kender. Nå, hvad har du spist der? Hvem har kommet med noget til dig? Så siger han jo, hvad var Jesu mad? Det er den, han fik lov til at møde en kvinde og fortælle hende om Gud og om frelsen. Det var så stort for Jesus, at det mættede ham. Og det var en kvinde, som ingen andre brød sig om. Jøderne brød sig ikke om samaritanerne først. Og så var der en kvinde, som Jesus, han kendte, han så lige igennem. Hun har haft 5 mænd, siger han til hende. Og ham du har nu, det er ikke din mand. Hvem kan stikke den? Det er nok ikke mange, der kan. Men Jesus, han tog sig af hende. Han elskede hende, og han fik lov at give hende nyt liv. Og ved I hvad? Det gjorde ham mæt. Det gjorde ham glad. Sådan er Jesus. Så den dag, du tog imod Jesus, der kan jeg godt love dig, der blev Jesus glad. Og der blev lovsang i himlen. Englene, de spillede på harp og gjorde alt, hvad de kunne for at prise Herren. Fordi en sønder havde vendt sig til Gud og blev frelst og taget imod ham. Og når man har taget imod Jesus, jamen så er han, bor han i os, og han er med os. Og himlen er vores hjem. Og vi er på vej til himlen, hvor Jesus bor. Der skal vi være. Vi har borgerskab der, siger Paulus. Men ikke nok med det. Jeg kan huske en gang i min unge dage, jeg har hørt ret meget forkyndelse, også om, at Jesus frelser os, så vi kan komme til himlen. Men jeg sad dernede og tænkte, ja, det er jeg da glad for. Men jeg har simpelthen sådan brug for, at Gud skal hjælpe mig her og nu. Her med mit liv. Jeg har brug for hjælp. Her og nu. Så det er godt, at jeg skal hjem i himlen. Det er jeg glad for. Men hjælp mig nu, Gud. Og ved I hvad? Det vil han gerne. Han vil gerne hjælpe os nu. Men der er hver eneste dag. Gud er en vidunderlig far, der vil hjælpe os nu. Og hver eneste dag. Jeg vil godt lige læse et ord fra Hebræerbrev kapitel 13, og det er vers 5. Og der står sådan. Hold jer fri af alt pengebegær, og vær tilfreds med det, I har. Det var det første. Gud, for Gud har jo sagt, jeg vil ikke svigte dig eller forlade dig. Derfor kan vi med frimodighed sige, Herren er min hjælper. Herren er min hjælper. Jeg vil intet frygte. Hvad kan mennesker gøre mig? Amen. Og det har vi lov at sige, Herren er min hjælper. Det er han. Ved hvad? En far og en mor hjælper der sine børn.
Vil da ikke svække sine børn? Tror I så Gud, der er fuldkommen, han skulle svække sine børn? Aldrig i livet. Der er et ord i Jesajas bog, kapitel 49, jeg kan ikke lige huske, hvor værst det er, hvor jøderne synes, Gud har svigtet os. Det var også et eller andet flygtighed, så man kan godt forstå, at de tænkte sådan. Så siger jeg, Herren har svigtet os. Herren har forladt os. Og så hører Gud det. Så siger han, det kan jeg simpelthen ikke tåle at høre på. Om så en mor skulle forlade sit diende barn, en mor, som hun, et barn, som hun giver bryst, selvom hun skulle kunne forlade sit barn. Og det er svært. Men så siger han, selvom det skete, så kunne jeg aldrig nogensinde svigte dig eller forlade dig. Gud vil aldrig svigte dig. Og så siger han, i begge mine hænder har jeg tegnet dig. Og jeg tænker på Jesu kors der. Jesus, dit navn, Guds barn, det er tegnet i Jesu hænder. Og han glemmer dig ikke, og han svigter dig ikke. Aldrig nogensinde vil han svigte dig. Du kan være helt sikker på, at han svigter dig ikke nogensinde. Jeg har selvfølgelig også selv prøvet det der. Jeg kan jo huske, dengang jeg blev døbt ind i Pinsekirken. Så tænkte jeg jo, jamen nu kan jeg jo ikke betale sig, at du fortsætter med dine studier, så du kan blive præst. Jeg var sådan set næsten færdig. Jeg blev også færdig senere, blev jeg færdig. Dengang jeg blev gift med Britta, så bad hun mig om at gøre det færdigt. Så det gjorde jeg. Men dengang her, så havde jeg sådan, jamen hvad skal jeg så? Så behøver jeg jo ikke at gøre mine studier færdige. Og så jeg holdt op med at gå på universitetet, og jeg havde det også sådan her, det var forfærdeligt for mig. Jeg kunne ikke holde ud at være der. Og da jeg senere begyndte, så kunne jeg nok, men på det tidspunkt kunne jeg ikke. Og jeg kunne ikke holde ud at være der, så jeg holdt op med det. Men det havde nogle konsekvenser, for det første boede jeg på Nordisk Kollegium. Og der kunne jeg ikke bo, hvis ikke jeg var student. Så jeg må jo sige til dem, at nu er jeg holdt op, så jeg er nødt til at flytte. Og en anden ting, jeg kunne ikke få SU, når jeg ikke studerer længere. Så har jeg ingen indtægt længere. Men jeg tog de der konsekvenser, så tænkte jeg, jamen Gud må jo sørge for mig. Hvis han mener, jeg skal gå det her vej, så må Gud jo sørge for mig. Sådan tænkte jeg i hvert fald. Og så jeg har en god ven, der hedder Per. Han sagde, du kan bo hos mig. Og det gjorde jeg så, og jeg flyttede ind hos Per. Og så tænkte jeg, hvad skal jeg nu lave? Det vidste jeg jo ikke. Og så tænkte jeg, jamen det må gå jo, når han siger, at jeg ikke skal lave det her, så må jeg jo. Det var for øvrigt ikke ham, der havde sagt, at jeg skulle have lov med at studere nu. Det her, det kunne være, at jeg skulle have gjort til dengang, det ved jeg ikke. Men jeg satte mig ned, og så sagde jeg, Gud, hvad skal jeg nu lave? Og ved du hvad, jeg sad der en hel måned og læste min Bibel og bad til Gud og læste nogle gode bøger og have sådan. Og sagde, jamen Gud, du må fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Og en hel måned sad jeg der, og Per, han blev lidt utålmodig, sagde, det kunne da være, at se, når jeg kom i gang med det på en eller anden måde. Men jeg gjorde ingenting, jeg tænkte mig selv, det kan da hjælpe at begynde på noget uden, jeg ved, hvad jeg skal gøre, hvad Gud han vil have, jeg skal. Og ved du hvad? Så en skøn dag, så dukkede der en mand op ind i huset, hvor jeg var, jeg sad og læste. Spurgte mig, om jeg kunne hjælpe ham lidt med at flytte, for han har lige solgt sin virksomhed. Jo, det kunne jeg da godt. Og så hjalp jeg ham en par dage med det. Jamen, om jeg lige kunne hjælpe ham med noget arbejde, han havde, han skulle gøre. Han tog rundt og hjalp folk med noget byggeri og forskellige ting. Og så dengang vi havde været færdige med det, så sagde han, kan du ikke lige hjælpe mig med at bygge hus op i Gilleleje? Så, jo, det kunne jeg da godt. Så et halvt år var ved ham, en kristen mand, en troende. Og vi havde det hyggeligt sammen. Og indtil Gud sagde, nu skal du noget andet. Og jeg var slet ikke klar til at rejse for ham af, men så kom der bud fra menigheden og sagde, jamen ved du hvad, vi synes, du skal rejse til Norge på bibelskole. Så det er det, der arrangerer for mig. Så det gjorde jeg.
Så, men Gud sørgede for mig, og jeg fik sted at bo, og jeg fik arbejde, og jeg fik min økonomi i orden. Sådan er Gud. Han er en underlig far, og jeg kunne fortælle mange ting om de ting. Jeg vil have lyst til bare at nævne en ting, som Jonge Shu han oplevede. Han var i Brasilien og forkyndte evangeliet. Og da han var færdig med det, den uge, han skulle være der, så blev han fulgt til lufthavnen og var klar til at gå ombord på flyet. Og de folk, som har været med ham, de var taget afsted igen. Så lige dengang, lidt før han skulle lige til at gå ombord, så kom der ind og snupper hans pas. Og han kunne ikke portugisisk, så han kunne ikke snakke med manden, som ikke kunne forstå engelsk heller. Og så løb han efter ham for at få det, men han kunne ikke få det, han fik ikke sit pas. Og så da han ikke havde et pas, så ville de ikke tage ham ombord i flyet. Så de pillede hans bagage ud og sagde, jamen du har ingen pas, du er nødt til at vente her. Så stod han der med lufthavnen nede i Brasilien og vidste ikke, hvad han skulle gøre. Så han stillede sig op af en væg og sagde, Gud, hvad nu? Hvad skal jeg gøre? Hjælp mig, Gud. Nu er jeg i den situation her. Og da han så, jeg ved ikke, om han har lukket øjnene, men han så han en mand og en dame, der kom gående hen imod ham. Og vedkommende kom hen og sagde til ham, er du ikke Jonge Shu? Jeg har set et billede af dig for 10 år siden. Er du ikke Jonge Shu fra Korea? Jo, det var han, og han snakkede engelsk. Så det var han jo glad for. Og det var han vist sig at være en missionær et andet sted, som var kommet til byen og var kommet derind. Og så satte han jo manden ind i det. Og han havde også sine ting, skulle have over en missionær. Men datteren der, som var med, hun ordnede tingene med og fik sådan, at hun kunne jo sproget, så hun fik fat i det pas til ham igen. Men så nåede der ingen fly til Korea, og det var en hel uge. Så han blev inviteret med hjem til missionæren, og så holdt han møde hjemme i hans menighed. Og han kunne stadigvæk ikke forstå, hvorfor Gud, hvorfor skal det her foregå? Så den sidste dag, så hvor han var ved missionæren og skulle til at tage afsked, så mens de sagde og snakkede, så kunne han høre en, der græd inde bag ved døren. Og så spørger han med missionæren, hvad foregår der inde? Jeg synes, der er en, der græder. Jo, siger jeg, missionæren, det er bare min datter. Hun beder til Gud om at få penge til hendes uddannelse. Hun skal på en skole, men hun har ikke skolepengene. Så det er det, hun beder om. Og så siger Jonge Shu, så går der lys op for ham. Nå, jamen det er Gud, han vil have, jeg skal gøre. Så han siger, jamen Gud siger, det er mig, at jeg skal betale hendes, så hun kan godt holde op med at græde og bede. For Gud har svaret hendes bøn. Og så siger han, Gud sendte mig derned for, at den piges bøn skulle høres. Og tog mine penge. Men sådan er Gud. Og han har jo penge nok, og da han kom hjem, så fik han en ny bil af sin ældste råd. Sådan er Gud. Han hører enhver lille piges bøn eller dreng, eller hvilket som helst af sine børns bønner. Han hører det, og han svarer. Men han vil have, at vi skal stole på ham, tro ham. Og også nogle gange, så prøver han vores tro. En prøvet tro, den kan bære meget mere, end en, som bare der vælter for det mindste besværlighed. Han prøver vores tro. Jeg tror, jeg vil slutte med et lille vers, som jeg læser hver dag. Guds ord, det er simpelthen så vigtigt. Og nogle ord med vers, dem læser jeg hver dag, fordi de er med til at skabe tro og holde troen i gang. Og her i salmerne 9,
salme 37 er det. Det er jo for et ord, som sidste år, da vi, det har jeg vist sagt før også, sidste år, da Wayne var her, så Emmanuel, han fortalte om et ord, han læste det ord her for os. Men det er salme 37, vers 4. Søg din lykke hos Herren. Da skal han opfylde dit hjertes ønsker. Ikke i ental, men i flertal. Overlad din fremtid til Herren. Stol på ham under alle forhold. Stol på ham under alle forhold. Da skal han tage sig af dig og bekræfte din uskyld. Den skal skinne som solen ved højlys dag. Hvil i Herren. Vend tålmodigt på, at han griber ind og hjælper dig. Stol på Herren. Sæt din lid til Herren. Han kan ikke svigte dig. Tak, Jesus, fordi det er sandt, at du aldrig kan svigte dine, dem som tror på dig. Herre, tak for din godhed og nåde imod os. Og tak, at du hjælper os, Herre, at stole på dig og tro på dig hver eneste dag.